Det er med vilje, at jeg viser tre forskellige produkter i den her video, for at du bedre kan sammenligne dem. Det er tre brusefiltre i den billige ende, som jeg lige har fået fra en leverandør i Riga. Og selvom det er det billigste af det billigste, så ser det ud som om det er okay og at det virker. Og det er jo det vigtige. Her har vi nogle forskellige brusefiltre. Lad os tage dem en ad gangen. Der er en, der bliver kaldt universal. Og det er simpelthen en fantastisk indpakning. En fantastisk manual, skrevet med så små bogstaver, at man skal løbe for at læse det. Men det er jo fint. Det ser så sådan ud. Og det er pakket ind i en plastikpose, fordi de tilhørende pakninger ikke skal falde ud. De er her. Der er to. Så de kommer i. Jeg ved jo, hvor der er to. Det må være for at enten at bruge to, eller have en i reserve. Det ved jeg egentlig ikke rigtigt. Det ser meget pænt ud, ligesom alle de andre, og det behøver ikke være så dyrt. Og så kan man skrue det fra hinanden, så man kan købe erstatfilter. Der er et erstatfilter her. Det er fint. Ind med det. Der er en O-ring. Det er altid godt at give O-ringen lidt vaseline. Og det sættes på bruseslangen, ligesom alle andre halvtomme gevind i hver ende. Så har vi et, der hedder Elite. Det ser sådan her ud. Det er lidt smallere. Igen har vi de små O-pakninger inde i plastikposen. Det glimter lidt mere. Lad os se engang, hvad det er for noget erstatningsfilter, om det er det samme. Det var ikke det samme erstatningsfilter. Der er en anden hvid O-ring derinde. Der sidder så en lille ring her. Det skal ligne guld, og det er jo herligt. Og det er det samme i hver anden halvtomme gevind. Så har vi et, der kaldes Classic. Og det er et andet. Det er symmetrisk. Der ligger også en O-ring nede i bunden her. Og så ligger der sådan en løs en her. En løsring. Prøv lige at skrue det her fast igen. Universal har sit eget, og Elite og Classic bruger det samme erstatningsfilter. Slut på videoen, og tak fordi du kiggede med så længe.